Hej alle sammen og velkommen til den her video. Den her video er i samarbejde med Alkoholpartnerskabet og Festland. Okay. Der kommer den her nye serie ud, som man kan se på internettet. Den hedder Festland, og den vil selvfølgelig være linket ned i beskrivelsesboksen sammen med Festlands Facebook-side. Hej Frida. Jeg ved ikke hvor du var hele natten. Vi leder efter dig, eller jagt du. Og den her serie, hvis ikke du har set den, så synes jeg du skal gå ind og se den. Og så kom tilbage til min video. Serien handler om en gruppe unge mennesker, som holder den her fest, eller hyggedrum, eller hvad man vil kalde det. Og de bliver alle sammen fulde, eller der er en af pigerne, hun hedder Alma, hun drikker ikke. Og så sker der en masse forskellige ting. Mig og en hel masse andre dejlige YouTuber, eller en hel masse, det er sådan fire andre, tror jeg. Christine, Frederik, Anna og Max Marius. Mig og de andre YouTuber, vi var ude på en strand og talte om de her ting, om hvordan det ligesom... om hvordan serien fungerede, og ligesom, hvordan vi selv havde det, ligesom, vores egne oplevelser med alkohol, og ligesom, ting, der kan ske, og hvordan vi kunne relatere til de her karakterer i filmen, eller i serien. Og i serien, så er der hende her pigen Alma. Alle drikker undtagen Alma, fordi, og det føler jeg, det er også rigtig tit i virkeligheden, hvor at hvis man holder noget, så er der næsten altid en, der ikke drikker, eller altid en, der ligesom er der til at passe på de andre. Jeg føler, at det er en meget realistisk serie. Det er meget realistiske ting, som sker i serien. Selvfølgelig, jeg kunne godt have oplevet nogle af de ting, der skete. Måske ikke alt sammen på samme aften, men hver enkelt ting, at det rigtig, rigtig tit føler jeg, sker altså forskellige situationer, når man har drukket. Når jeg drikker med mine veninder, er det rigtig tit, hvor at, jeg drikker lidt, men jeg drikker ikke så meget. Jeg ved, at hvis folk får for meget, så er det tit, hvor de ikke kan gå, og de ligesom, de ikke rigtig ved, hvad de siger og sådan noget. Og jeg vil personligt ikke være den, som siger en hel masse ting, som jeg ikke kan huske dagen efter. For det har jeg prøvet før, og det er ikke sjovt. Det er ikke sjovt. Og jeg tror, at der er rigtig mange, der tror, men ligesom, der er rigtig mange, der sådan... Jeg kan huske før, var jeg sådan, okay, for det første, jeg kan så ikke op, for det andet, jeg kommer aldrig nødt til at drikke så meget, så jeg ikke kan huske, hvad der sker dagen efter. Det kan godt ske. Lige meget, hvor lidt du tror, det kan ske for dig, så kan det godt ske. Og det er rigtig, rigtig, rigtig vigtigt at huske. Fordi at jeg føler, når man drikker, og når man er fuld, så har man bare lyst til at drikke mere, og drikke mere, og drikke mere, og drikke mere, og drikke mere. Selvom man ikke rigtig ved, hvad der foregår, så vil man bare gerne drikke mere. Man vil bare gerne drikke mere. Man vil bare gerne have det sjovt. Fordi man er overbevist et eller andet sted ind i sig selv, at man ikke er fuld endnu. Selvom man er bankelam og ligger over hjørnet og skal hjem med det samme. Men det er grunden til, at ligesom, når jeg drikker med mine veninder, så ligesom jeg drikker, så jeg bliver fuld og på ruse, og jeg er sådan, at jeg har det sjovt. Men jeg drikker ikke så meget, så at hvis der sker noget, jeg ikke kan ligesom tage det seriøst. Og hvis en af mine veninder brækker sig, så jeg kan ligesom tørre det op, eller hvis der er en, der bliver rigtig ked af det, fordi det er også rigtig tit, hvis man drikker, føler jeg. Jeg føler altid, det er sådan... at for det meste, når jeg drikker, bliver jeg gladere. Men hvis jeg er i rigtig lortehumør, er det rigtig tit, hvor jeg kan blive mere ked af det. Jeg kan sige, at hende pigen her i serien, der synes jeg personligt, hun gjorde nogle ting, der ikke var rigtige. Jeg siger, alle karaktererne i filmen lavede fejl. Og det lyder sådan her, alle lavede bare fejl. Men jeg har selv lavet rigtig mange af de fejl. Fordi f.eks. Frida, som gik ud i skoven, eller gik ud for at lede efter hendes kæreste, da hun var fuld. Det kan godt være, når man ser det, man tænker, ja, det kommer ikke til at ske. Eller sådan vil jeg aldrig være, eller bum bum bum. Eller hvordan, ligesom, eller var det urealistisk. Men det er bare sket rigtig mange gange, hvor jeg har været sammen med nogle af mine veninder, og så de lige pludselig vil gå en tur. Lige pludselig. Og de vil ikke have nogen med sig. Og de kan ikke engang gå, altså de kan ikke engang gå på sådan, de kan ikke engang gå lige, men de vil rigtig gerne gå en tur alene. Og jeg ved, det er der, hvor det er rigtig vigtigt, at I passer på hinanden, hvis I drikker. Eller når I drikker. At I passer på hinanden. Hvis der er en, der har fået for meget at drikke, så ligesom tag hånden om hende eller ham. Og jeg ved godt, det kan være rigtig svært, hvis at der er en, som altid bliver fuld, og det er ikke sjovt, fordi de andre kan ikke have det sjovt, fordi hun eller ham altid, han altid bliver alt for fuld, og det er ligesom, ja, men vi bliver nødt til at passe på hinanden, fordi der er ligesom, man kan jo se, hvis ikke I har set serien, der sker en hel masse vilde ting. Og det er rigtig vigtigt, at man lige er der og siger, hey, kom. Jeg har fundet ud af, hvor min grænse går, og hvornår, hvad der skal til,
før jeg skal kaste op, hvad der skal til, før at jeg går rundt og siger alle mine hemmeligheder til fremmede. I ved, jeg har fundet den der balance. Og altså, jo, selvfølgelig måske en gang imellem er det sjovt lige at gå over grænsen for at have det en smule ekstra sjovt, men det er det bare ikke helt lige så meget dagen efter, og man kan egentlig ikke rigtig huske, hvad der skete og sådan. Så du ved, jeg holder mig for det meste. Hvis vi siger, at grænsen er her, så holder jeg mig for det meste sådan lige her-agtigt. Og det er også derfor, jeg føler, at jeg kan relatere mest til Alma, fordi at hun var den, der ligesom ikke drak og ligesom skulle passe på de andre. Jeg føler ikke, at der er nogen, der er ikke nogen gode og dårlige i den her serie. Fordi jeg føler, at alle de prøver egentlig bare at have det sjovt, og så går det galt. Og ligesom, og det er også sådan, der er det virkelige liv. Altså det er jo sådan, det er. Det kan rigtig tit være fucking hyggeligt. Altså det kan være voldfedt og voldhyggeligt. Men det kan også være noget virkelig fucking lort. Både hvis du drikker, og hvis du ikke drikker. Fordi hvis du ikke drikker, og du er omkring mennesker, som er pisse stive, er det fucking nederen. Og også som om, at når man drikker, så er der sådan et fællesskab omkring det, fordi at det ved jeg ikke, fordi man ligesom, det er ligesom, hvis der er nogen, der ryger, så er det også som om, at der er sådan et fællesskab ved det. Og det tror jeg generelt, der er rigtig meget med alkohol. Det er slet ikke en video for at opfordre jer til at drikke. Det er en video til, hvis at I forvejen drikker, eller hvis at I er ved at komme i alderen til, at I forstår konsekvenserne og ligesom ulemperne. Der var en gang, jeg var så fuld, at jeg ligesom, jeg havde gjort en hel masse fucked up ting den dag. Men i hvert fald på vej hen til min bil, fordi mine forældre blev nødt til at komme og hente mig. Og de vidste ikke engang, at jeg drak den dag, fordi det var ikke meningen, at jeg skulle drikke. Jeg måtte ikke drikke på det tidspunkt, hvilket igen, hvis I ikke må, for jeres forældre, så lad være. Jeg kan ikke engang huske, hvad tid det var. Jeg var sammen med nogle af mine venner. Og vi havde drukket. Jeg havde drukket meget mere, end jeg for det første skulle. Og end jeg for det andet kunne. Altså, hvad jeg måtte. Altså, jeg tror måske, på det tidspunkt måtte jeg måske drikke 2 sommersby eller noget, ikke? Og det ville være efter, at jeg havde aftalt mine forældre. Men jeg havde ikke aftalt mine forældre. Jeg havde drukket meget mere end alle de andre. Og det var ikke bare sådan der et par sommersby mokai. Det var sådan vodka-agtigt. Så det var rigtigt. Det var en sjov aften med alle mine venner. Og det, nej. Det var, det, jo, jeg tror, det var sjovt, mens det var der. Men jeg kan ikke huske noget derfra. Og de ting, jeg har sagt. Og det var det mest akavede, da jeg skulle se alle de mennesker, jeg var sammen med. Den aften dagen efter, fordi de var ligesom mine venner, men lige pludselig havde jeg bare fortalt alle mine hemmeligheder. Og det igen, det er rigtig ubehageligt. Især hvis dine veninder eller venner har videoer af dig, hvor du sådan, kan du huske, at du talte om det her? Og så er der også alt det der med, når du kommer så mange sociale medier, så hver gang du ligesom, altså hvis du ligesom, det er tit, hvor hvis der er fødselsdag, og der er en, der fylder 16 eller 17 eller 18 eller sådan noget, så er der det der med, skal man tage så mange shots? Og så er det rigtig tit, når man så gør det, så filmer alle til den der helt hurra, det er din fest. Ikke også? Og det er ligesom den klassiske, ikke også? Og så kommer der også rigtig tit nogle bagefter, nogle snaps bagefter den, hvis man er på story, altså nogle snaps bagefter, hvor folk de sådan der er fucked up. Og folk de lægger det bare ud, fordi det er sjovt. Og det er ligesom, man skal bare tænke sig fucking godt om, før man drikker sig i hegnet. Og man skal tænke over konsekvenserne, og man skal tænke på, at ligesom, fordi jeg føler, at alle de her ligesom, vi har alle sammen et kamera på 24/7. Og det er også rigtigt, det er ligesom, jeg optager selv sådan næsten alting, okay, ikke næsten alting, men hvis der sker noget sjovt, du ved, så snapper jeg det. Og det er bare refleks for os. Og man ved aldrig om, hvad de personer, som har de videoer af dig fuld, hvad det ligesom, hvor de kan komme hen. Så det er bare rigtig vigtigt at tænke på. Ligesom meget det med, hvad du laver, når du er fuld. Men det kan være virkelig svært, for når du er fuld, så tænker du ikke over sådan noget. Men hvem du er sammen med, hvis du drikker. Og hvor meget du drikker. Alle sådan nogle ting. Det er som om, det er blevet mere acceptabelt at være lidt ligesom hende der Alma i serien af ikke at drikke. Og det synes jeg er virkelig fedt. Det er som om, det er blevet lidt en trend, og jeg har det sådan, hvis man gerne vil drikke, og man har fået lov af sine forældre, og I ved, man er over 16 eller 15, og du ved, det kører alt det der. Hvis det er det, man har lyst til at drikke, så siger det ligesom, så gør hvad du vil.
Bare drik dig hernede hver weekend, eller det må du selv om, men ja. Og hvis du ikke har lyst til det, så lad være med det. Jeg har det meget sådan, altså, do what you want to do. Også fordi, at ligesom, jeg har veninder, som ikke drikker, jeg har veninder, som drikker. Og det ligesom, det laver egentlig ikke rigtig noget om på vores venskab. Altså, det er ikke, altså for mig personligt, så er det sådan, at hvis jeg holder noget, så inviterer jeg dem, både dem, som drikker, og dem, som ikke drikker. Men jeg synes også, det er rigtig vigtigt, ligesom, at finde ud af, okay, har jeg det egentlig sjovt, når jeg drikker? Eller ligesom, er det egentlig det værd? Er det virkelig det værd, jeg får tømmermand dagen efter? Det synes jeg personligt, fordi at... Men ligesom at tænke over det, ligesom, har du egentlig lyst til det, eller gør du det, fordi andre mennesker har lyst til det? Og ligesom, har du ikke lyst til det, fordi du ikke har lyst til det, eller har du ikke lyst til det, fordi andre ikke har lyst til det? Bare de her ting. Tusind tak, fordi du så med. Jeg håber, at du nåede videoen. Fastlandsserien og deres Facebook-side vil selvfølgelig være linket nede i beskrivelsesboksen. Husk at like og abonnere, og så ses vi selvfølgelig i min næste video. Hej hej!